Hej, jeg hedder Dr. Død, og her er min kollega Dr. Liv. Vi vil i dag tale om diskprofiler. Og jeg vil starte med D-profilen, som er den dominante. Det er mennesker, som hader at tabe i alle konkurrencer. Så kan de godt blive ret aggressive, og de bliver lidt utålmodige. Men hvis de er i godt humør, så er de viljestærke, krævende, beslutsomme, målrettet og konkurrerende. Så vil jeg tale om I-profilen, som også er en gul profil. På en god dag, så er de idérige, spontane og begejstrede. Og på en dårlig dag er de hektiske, ustrukturerede og overfladiske. Og et eksempel på det kunne være, der er universe! Og jeg vil snakke om S-profilerne. Det er de mest stabile. De vil gerne komme med søde ord til sine kolleger og opmuntre dem, og de virker meget laissez-faire, altså afslappet. De er meget tålmodige, man kan næsten sige for tålmodige. De er empatiske, de er altid, har du et problem, lille du? Og så er de meget loyale over for deres kolleger og chef. Så vil jeg slutte af med at fortælle om C-profilen, som også er den blå. Og på en god dag er de detaljeorienterede, systematiske og disciplinerede. På en dårlig dag er de skeptiske, de er meget langsomme, ligesom snegle, og distraherede. Og et godt eksempel på en god blå profil, det kan fx være en konditor, som kredser om de små detaljer på den flotte kage. Og helt til slut, der vil vi prøve at fortælle om at forstå disse diskprofiler. Det er meget vigtigt for at sikre effektiv kommunikation, for eksempel også i teamwork, og øge produktiviteten og kommunikationen. Og det kan hjælpe ledere og chefer med at lave en effektiv team.